Da jeg første gang producerede en onboard-video i den nye Volvo XC40, der var det efter en meget kort køretur, og det var en udgave med en 190 hestes dieselmotor. Nu er det hele sådan blevet lidt større. Jeg har fået kørt meget, meget mere i bilen. Motoren er også vokset. Ude i motorrummet på den her bil ligger der en 247 hestes 2 liters benzinmotor, og det er jo en motor, der også præsterer 350 Nm, altså en rigtig kraftig sag. Det er ovenikøbet et R-design, som jeg har her, som betyder, at det er topmodellen over i den lidt mere sportslige del, den lidt mere sportslige retning, kan man sige. Foran mig, der har jeg en jordvej. Årsagen til, at jeg vil ud og køre på jordvej, er ikke ud på landvej. Det er fordi, jeg har prøvet den selvfølgelig på landvej. Og den er en udmærket og meget komfortabel cruiser. Men den er altså også sådan lidt ustabil igennem svingene, på den måde at forstå, hvis man går for meget til den, så krænger den lidt for meget. Og det hænger naturligt sammen med, at den også er komfortabel. Den her udgave er så komfortabel, så jeg tænkte, den må passe ideelt til sådan en grusvej, som den vi har foran her. Og så vil jeg demonstrere affjedringen igennem nogle rigtig grove huller. Det kommer her sidst på det her stykke vej og i den her video. Men lad os komme i gang med at køre. Ja, nu havde jeg sådan set startet det hele op. Det kan jeg da så gøre igen. Man skal lige vippe den der gearvælger to gange. Det skal man. Det er et amerikansk krav faktisk. Det er en 8-trins automatgear, der assisterer den her 247 hestes turbobenziner. Og så har bilen jo altså også firehjulstræk. Eller i hvert fald all-wheel drive, som betyder, at den har firehjulstræk, når jeg har brug for det. Den har en frihøjde på over 21 cm, og det er jo lidt radikalt, må man sige, for det er de færreste SUV'er, som har så høj en frihøjde, og alligevel så er der jo altså nogen, der har ført sig frem i de seneste år, netop med den slags meget høje biler. For eksempel Peugeot 3008 og den tilsvarende Opel Grandland X har også en frihøjde på over 21 cm, og Peugeot 5008 har det også. Og det er selvfølgelig praktisk, hvis der nu lå sne her, eller hvis det virkelig var et dybt hjulspor. Det er det så ikke her, så det går nok endda, men i alle tilfælde så kan man så udnytte den der frihøjde til at give større fjedervandring, større hjulvandring, og det giver alt andet lige mulighed for at gøre bilerne mere komfortable, og det er blandt andet noget af det, som Volvo de har udnyttet. Det er altså en meget komfortabel affjedring, de har skabt til den her bil. Og det har så fordelen, at når man kører på sådan nogle hullede, igennem nogle huller, som det vi oplever her i øjeblikket, så kan fjederne altså bedre proppe hjulene ned i hullerne, og det vil sige, at man får et bedre vejgreb. Den her bil, den er udstyret med 19-tommer alufælge. Standard i det der R-design, det er 18-tommer alufælge. Det vil jeg nok foretrække, fordi den stepper ude på den almindelige landevej. Hvis man kører lidt hurtigt igennem kurverne, så stepper den altså lidt. Det sker så ikke her, men til gengæld, så ville der have været endnu mere affjedring i dæksiderne, hvis det var 18-tommer alufælge, som naturligt ville have lidt større hjul. Men nu skal I se. Nu kommer vi hen til et lille stykke vej, sådan cirka om 50 meter, hvor der virkelig kommer huller. Og så kommer både affjedringen og min kameramontering på prøve. Nu skal vi se. Her begynder det. Og det klarede den jo fint. Og hvad I selvfølgelig ikke kan mærke, det er, at i sædet her, der er så meget affjedringsvirkning. Så når jeg sidder i sædet, så mærker jeg stort set ikke ujævnhederne. Det er suverænt godt gået. Det er altså en virkelig komfortabel SUV, Volvo de har fået skabt. Og så har den altså firehjulstrækket. Den har også en stor vægt. Den vejer omkring 300 kilo, afhængig af hvilken model man sammenligner med. Mere end eksempelvis den Peugeot 3008, jeg snakkede om lige før. Og det er selvfølgelig noget af det, der følger med. Brændstoføkonomien lider måske også en lille smule derunder. Jeg kører lidt over 14 km på literen med denne her benzinmotor, men den er altså også potent, skal jeg så lige hilse at sige. Og skal vi lige se, nu har vi firehjulstræk, der er tør vej. Giver det nogen former for hop, når jeg starter med speederen i bunden? Og det gør det ikke, fordi det er altså så velproportioneret, så veldisponeret hele den her drivline i samarbejde med 8-trins automatgearkassen, så man altså har en meget komfortabel kørsel. Og skal jeg så lige her afslutningsvis demonstrere det, som jeg sagde med krængningerne, læg mærke til. Den krænger altså meget. Og hvis det nu var igennem en kurve, så ville det jo altså også, krængningerne giver en ændring i bilens balance og sådan nogle ting, som gør, at den, det er ikke nogen dynamisk bil, den her, det er det ikke. Det er en ultrakomfortabel bil, og det er det her med at køre derude, hvor der er rigtig ujævnt. Nu var der sådan lidt mere demoformål, at jeg gjorde det, men derude, der gør den det altså også rigtig godt.